Hej, velkommen til. I dag der skal vi lave en grillet mørbradsalat på vores nye Morsø-grill, som hedder Balkone. Det er en elektrisk grill. Og det første, vi skal gøre, det er, at vi skal grille vores stykke mørbrad. Og det gør vi ved, at vi lige tager noget timian og kommer ud på vores skærebræt. Så vi kommer lidt olivenolie på kødet, så vi kan få krydderurterne til at binde. Og så drysser vi vores timian ud på skærebrættet, og så ruller vi mørbræden i krydderurterne. Så krydder vi med salt og peber. Og det er et ret tyk stykke kød, så det skal have lidt mere krydring, end man lige sådan umiddelbart tror. Og igen så ruller vi det på skærebrættet, så vi får salt, peber og krydderurter til at fordele sig jævnt på kødet. Så placerer vi det på den varme grill. Og I kan høre, der er ret godt knald på. Nu skal vi lige tjekke til vores smørbrød. Den har fået dejlig farve her. Rykker den lige herned. Vi griller den på alle sider. Den skal være medium rare. Den her del af grillen, det er den varme del. Og heroppe, der kan man ligesom lægge kød til at hvile. For der er ikke varmelegeme heroppe. Så vi skal have grillet vores tomater. Og jeg kommer lige lidt olivenolie og lidt salt og lidt peber på. Og så placerer vi dem bare på grillen sammen med kødet. Og de kan også godt lige få lidt timiankviste. Nu har vores mørbrad fået en dejlig gylden farve hele vejen rundt. Vi tager lige vores tomater af. For de har fået nok her. Som I kan se, så er der sådan nogle beslag til grillen, så den kan hænge på altanen. Men den kan lige så godt stå på bordet eller nede på gulvet på jeres altan. Den fungerer i alle situationer. Nu har kødet det har hvilet i 5-10 minutter, så vi er ved at være klar til at samle vores grillede salat. Og jeg har noget rucola her. Og det dresser vi meget simpelt med citronsaft, olivenolie og lidt salt og lidt peber. Og så vender vi det. Så skærer vi vores kød. Og som I kan se, så er det dejligt rose indeni. Så tager vi noget parmesan og bare høvler ud over med en kniv. Så giver vi lige kødet en lille smule ekstra salt. Og til sidst, så får den lille balsamisk vineddike. Her har vi grillet oksemørbrad med rucola, grillede tomater, parmesan og balsamico. Alt sammen lavet på vores balkone elektriske grill på et tag i Indre By i København. Velbekomme.